Altså, enten så siger jeg, lad være, gå væk. Altså, men hvis det er dem, som altid har gjort det, så har jeg bare gået. Lige så snart jeg har set dem, at de kommer nærmere, så har jeg flygtet. Hvor at jeg så har gået ind på toilettet og bare begyndt at græde, fordi jeg ved, at nu kommer det. Altså, jeg mærker mobningen på den måde, at det går ind og rammer mit hjerte. Det her, det var et klip fra TV2-programmet Mobbet, som havde premiere tirsdag aften. Grunden til, at vi sætter fokus på mobning her i Godmorgen Danmark, er, fordi hele TV2 i denne her uge sætter fokus på det evigt vigtige emne mobning. Godmorgen og velkommen til vores næste tre gæster. Helle Rabøl Hansen, du er forsker ved Aarhus Universitet og har beskæftiget dig meget med mobning. Godmorgen og velkommen også til Karina Meinicke og Morten Albur. I har begge to været udsat for mobning. Vi skal tale lidt om det her med konsekvenserne ved at have været mobbet som barn, og hvordan man tager det med sig i voksenlivet, og måske også, hvordan man måske kan vende det til noget positivt. Lad os starte med dig, Morten. Hvorfor blev du mobbet, da du var barn? Jeg blev simpelthen født med et hængende øje, som en af de eneste danskere. Og det var der så nogen, der fandt sjovt i folkeskolen, og begyndte at kalde mig Ole Lukøje. Så det var egentlig mest af alt bare verbal mobning, eller bare, for det jeg hørte, når folk de kaldte det var Ole Lukøje, når de kaldte mig det, det var, at jeg var dum, jeg var irriterende, jeg var anderledes, jeg ikke duede til noget som helst. Og det gik så meget ind på mig. Jeg var ikke selv klar over, hvad mobning var, og jeg fortalte ikke nogen omkring det, for så var jeg bare bange for, at mobningen blev meget større. Hvor lang tid foregik den her form for verbal mobning af dig? Det var igennem 8 år i folkeskolen. Og så til allersidst i 9. klasse, hvor jeg så skulle skifte skole, der havde jeg lidt mulighederne. Enten så kunne jeg vælge at se det negative og sige, at alle mobberne de havde ret i, at jeg var dum og anderledes, så jeg ikke kunne bruge det til noget som helst. Eller skulle jeg prøve at vende det til noget positivt og sige, det er egentlig ikke rigtigt det her. Jeg har nogle gaver, jeg har nogle unikke kvaliteter inde i mig, som jeg kan bruge til noget. Og det vælger jeg så at udvise og reflektere i min kunst via bøger, som jeg skriver. Jeg er forfatter, hvor vi er oppe på 10 bøger her den 15. januar. Tillykke med det. Mange tak. Sejt gået. Karina, hvorfor blev du mobbet, og hvordan blev du mobbet dengang? Jamen, jeg blev mobbet, fordi jeg stammer, og jeg var vådlægger til jeg var, 16, tror jeg, og var ordblind samtidig. Så jeg fik at vide, at jeg var dum, fordi jeg var ordblind, og at jeg var dum, fordi jeg ikke kunne snakke, og dum, fordi jeg tissede i sengen om natten. Og det startede lige fra børnehaveklassen af, og så hele skolegangen. Nu hører vi Morten sige her, at han havde svært ved at fortælle det til andre. Havde du det på samme måde? Ja, det havde jeg. Hvorfor? Jamen, jeg tror, det er for ikke at skal føle sig dum, at man kommer og skal fortælle, og så en voksen går ned og snakker med dem. Og så er man bange for, at jamen, så bliver det bare værre. Helle, de her mobbehistorier, som du hører, både fra Morten og fra Karina, er det sådan klassiske eksempler på mobbehistorier? Ja, det er det faktisk klassisk på den måde, at man finder en krog at hænge mobningen på. Det kan være et hængende øje, eller at man stammer, eller er vådlægger. Jeg vil så påstå, at det er det, man bliver mobbet med, og egentlig ikke årsagen. Altså årsagen ligger i en klassekultur, der er tippet over til, at her laver vi fællesskab ved at udpege nogen. Og det er mere det, at årsagen ligger, og så kigger man rundt og finder et belejligt offer, kan man sige. Ikke? Men det er selvfølgelig det, man husker, det er det, de andre har sagt. Og det er også det, der gør ondt, fordi man netop, det skal jo gøre ondt, så det, de andre siger, det går lige i hjertet. Hvilke konsekvenser har det for et barn at være udsat for de her ting, som vi hører både Morten og Karina fortælle om? Altså, mens det står på, så er det jo for langt de fleste stærkt livskvalitetsforringende. Det er sådan, at børn, der bliver mobbet, er simpelthen mere syge end andre børn. De har flere psykosomatiske lidelser, og de har mere livslede end andre børn. Så det er temmelig alvorligt at blive ramt af mobning. Ja, som vi også skal høre Morten og Karina her, så er det altså også noget, man tager med sig ind i voksenlivet. Vi har også lagt ud på Facebook for at høre vores seeres historier om mobning, og det er altså noget, der fylder meget selv helt ind i voksenlivet. Hvordan kan det være, at det har påvirket en så meget? Jamen, altså, når du bliver ramt af noget, hvor dem, du skal være sammen med hver dag, ikke vil dig, så går det jo i dit dybe livsfundament. Det handler om jeg overhovedet har ret til at være i denne her verden, om jeg overhovedet bliver set. Det er næsten ligesom at være en form for social død. Men
vel at mærke i en socialitet, hvor du er tvunget til at være. Så det giver, for langt de fleste giver det ar på sjælen, og man kan sige, selvom at nogen rejser sig igen, eller nogen bliver liggende, så har man jo det til fælles, at det er erindringer, der sidder dybt i en. Derudover så er det jo i børnetiden, altså der, hvor du udvikler dig fra at være barn til ung, og det tror jeg faktisk giver en ekstra hård dimension. Det er der, hvor der er fuld knald på din udvikling, og det er lige der, hvor at dine medmennesker ikke vil dig. Så det tager man med sig. Morten, kan du genkende, du nikker til Helle, kan du genkende nogle af de følelser, som Helle beskriver her? Jamen, hun er mega intelligent, den her. Jeg studerer til pædagog i øjeblikket, og der skal jeg lige læse lidt mere omkring, synes jeg. Ja. Hvor jeg rent faktisk prøver at lære børnene omkring, at man ikke skal mobbe allerede fra SFO-alderen af. Så 0., 1., 2. klasse der, og fortælle om, at det egentlig er dejligt og godt og kan være spændende, at man er anderledes. Og ja, jeg kan godt genkende til det. Jeg har stadig en masse med perfektionisme. Nogle gange kommer jeg til at tænke på, om det egentlig bare er et dække, at jeg siger, at jeg har det så positivt, og det hele er halleluja så godt. For jeg vil gerne skrive en masse bøger, jeg vil gerne lave en masse musik, og hvis der ikke er noget, jeg er god til, så går det sådan tæt ind på mig her i voksenlivet. Hvornår kom ændringen for dig? For nu hører vi også Helle sige, på et tidspunkt så kommer skillet mellem, altså så kommer man ind i sit voksenliv også. Hvornår kom ændringen for dig? Hvornår tog du beslutningen om, at jeg vil prøve at vende det her til noget konstruktivt? Hvor gammel var du der? Det kan jeg ikke lige, der skal man lige tænke, jeg er 24 år i dag. Det var, da jeg gik fra 9. til 10. klasse, hvor jeg skulle hen i et helt nyt sted, hvor der var ingen, der kendte mig. Solbjerg skole i Aarhus. Og der havde jeg lidt beslutningen, at jeg kunne, det der som jeg sagde før, enten negativ eller positiv, og så prøvede jeg at vende det helt, hvor der slet ikke var nogen, der kendte mig, og prøve at skabe en ny identitet der. Og det blev så via musik og via kunsten, hvor jeg snakker om i tekster og reflekterer mig selv igennem mine karakterer, tabuemner og andre ting, som folk måske ikke tør snakke om herude i samfundet, som jeg synes er vigtigt. Ja. At man rent faktisk godt kan komme ud af nogle negative ting. Der blev også forsøgt for dig, Karina, at lave den her ændring. Du blev faktisk anbefalet at tage på en efterskole, men det var ikke noget for dig. Prøv at fortælle, hvad det var, der skete. Jamen, jeg blev taget ud fra 8. klasse, fordi at min mor hun sagde, stop, det må være nok nu. Og så kommunen, de ville gerne sætte mig på efterskole, og det ville mine forældre også. Men de havde ikke spurgt mig, og det ville jeg ikke. Jeg ville ikke afsted. Og så dengang mine forældre skulle køre mig ned på efterskolen, så begyndte jeg så at skære i mig selv. Fordi jeg simpelthen ikke ville afsted. Ren afmagt? Ja, det kan man godt sige. Eller et råb om hjælp. Hvornår kom skiftet så for dig? Hvornår besluttede du dig så selv for på en eller anden måde at komme videre fra det her? Det kan jeg ikke huske. Altså, det har jeg jo nok gjort, men jeg er så en af dem, der falder meget hurtigt tilbage. Og så har svært ved at skal komme videre derfra. Ja. Er det almindeligt det her, Helle, at vi hører Karina, hun falder hurtigt tilbage i den samme rolle, eller falder bag til de samme følelser? Helt almindeligt. Altså, jeg vil ikke sige, at man falder tilbage i den gamle rolle, for man er stadig afhængig af omgivelserne. De er jo også med til at give en rolle. Men det der med at blive mindet om smerten eller falde tilbage i smerten, det er faktisk meget almindeligt. Også fordi den der erindring er hård at have med sig. En smerte, man skal have med sig i livet. Og det er bare meget forskelligt, hvad folk gør med deres smerte. Og det illustrerer I to jo i virkeligheden også, ikke? Ja, to meget forskellige måder måske at komme videre på. Hvad er det for en opgave, Karina står for så nu her i hendes voksenliv? Altså, det handler jo ikke bare om Karina, men også om Karinas miljø. Altså samspillet imellem, hvor trygt dit miljø kan gøre dig, og så i hvor høj grad, at man kan overskride sin smerte. Men jeg vil egentlig sige, at jeg vil aldrig tænke, at det kun er individets egen opgave eller egen rejse. Altså det er i høj grad en samfundsopgave, at vi kigger på dem af vores medmennesker, der har haft det hårdt eller er blevet mobbet. Og det er medmennesker, vi skal forstå ekstra. Vi skal være udvidet tolerante, udvidet demokratiske, udvidet kærlige, fordi det har de brug for. Kan man vende det til noget positivt? Altså, ja, det kan vi jo høre Morten fortælle, hvordan han har brugt det i hans udtryk og i hans kunst. Og det er jeg stødt på andre, der også har brugt deres mobbeoplevelser til et eller andet refleksivt senere, så de kan komme videre. Omvendt set, så har jeg det også sådan, at man kan også komme til næsten at tale det frem som noget, som kan være godt for en. Og der vil jeg sige, det skal afvejes med smerten. Og nu lever vi i en tid, hvor det også er inde og vende alting til noget positivt. Og det kan jo selvfølgelig være godt for nogen, og for andre, der kan det være vigtigt at
have lov til at have en smerte, som også skal respekteres, og der skal tages hensyn til. Så det er individuelt, tror jeg. Det kan man også høre på både din, Morten, og din, Karinas historie. Super spændende at have jer på besøg, og tak for besøget til alle tre. Tusind tak. Tak.